det sjove ved den grønne udvikling, det er også, at du får lov til at tænke lidt ud af boksen. Du får lov til at være innovativ i en ellers rimelig konservativ branche. Jeg hedder Sara Hørløk Molbo og arbejder som kvalitetschef ved Letbeton. Det vil sige, at jeg er chef for blandt andet kvalitetsafdelingen og dokumentationsafdelingen. Letbeton er en ejerledet virksomhed, som producerer både betonelementer, både i normalvægtsbeton og i letbeton. Og derudover selv producerer og leverer vi også træelementer, og vi leverer og monterer til hele Danmark. En grund til, at vi har valgt at bruge decarb i vores betonproduktion, det er fordi, at vi har et ønske om at gøre vores betonproduktion mere bæredygtig. Og der er decarb et konkret og et dokumenteret skridt i den vej. Vi har kunne bruge decarb og kunne erstatte den en til en med den hvide cement, som vi har været vant til at bruge. Så derfor så har det været et naturligt valg at skifte over til decarb. Aalborg Portland har udviklet decarb for at efterkomme markedets ønsker om en cement med lavere CO2-belastning. Og ved at erstatte omkring 16% af cementklinkerne med hvid kalksten, så sikrer vi en lavere CO2-belastning, også i de færdige betonprodukter, altså betonelementer eller færdigbeton eller mørtler. Grunden til, at vi ser ind i at bruge CO2-reducerede cementer, udover at vi allerede nu bruger decarben og ser ind i at bruge future cement også, jamen det er, at vi både oplever, at kunderne efterspørger bedre EPD'er på produkter generelt, men også fordi vi selv har et ønske om at omstille vores betonproduktion til at være mere bæredygtig. Letbeton har været opmærksom på, at decarb har været et nyt produkt, som de muligvis kunne anvende i deres produktion, f.eks. af trapper, hvorved de jo vil kunne opnå et lavere CO2-aftryk i de færdige produkter. Og der har vi så været i en dialog omkring, hvorledes at de kunne erstatte det normale hvide cement med decarb, og derigennem opnå en CO2-reduktion. Og det er egentlig gået relativt smertefrit ved at erstatte den normale hvide cement med decarb cirka 1 til 1. De får stadigvæk de høje tidlige styrker, som de skal bruge for at kunne afforme, men samtidig har de tilpas høje sene styrker i deres produkter til, at de har den kvalitet, de skal have ude i byggeriet. Så samlet set opnår Let-element en CO2-besparelse i de færdige produkter, og dermed opnår man også i byggeriet en CO2-reduktion. Vi kan helt klart se en forskel i vores EPD'er ved at have skiftet over til decarb. Vi sidder i dokumentationsafdelingen og løbende opdaterer vores EPD'er, både så vi kan sikre, at de valg, vi tager, de også har en dokumenterbar effekt, men også for at have en tæt dialog både med vores kunder i købsfasen, men også i løbet af projekterne, at vi sikrer, at vi opnår det, som der bliver efterspurgt. Jeg ser helt klart, at branchen rykker sig i den grønnere retning, og jeg tror også, det kommer på baggrund af, at lovgivningen også tvinger os til det, hvilket jeg på sin vis synes er positivt, at der kommer nogen og tvinger os til at være innovative. For det sjove ved den grønne udvikling, det er også, at du får lov til at tænke lidt ud af boksen. Du får lov til at være innovativ i en ellers rimelig konservativ branche.